som skulle ud på deres livs eventyr. Endelig oprandt dagen, og de 1000 børn drog afsted mod kongeriget Ikast, hvor eventyret skulle udspilles. Indspilles. Frede? Ja? Frede, ved du hvad det hedder? Hedder det udspilles eller indspilles? Hvem tror du selv, du er sådan et eventyr? Er det for meget skole der? Jo, lad os prøve lidt en anden stil. Der er festival på banen, der er discofil! Stop lige det der! Hvad nu? Det går da godt! Jamen, Frede, vi snakkede om, at vi skulle lave et eventyr. Sådan et rigtig smukt et. Og så fordi, at der er jo de der tre ting, vi skulle have præsenteret. Ja. Og så var det bare totalt Klodshans, ligesom Klodshans, han havde... At han havde... Klodshans, han havde en krage. Er nogen, der kan huske, hvad Klodshans, han havde? En krav! Ja. Og en træsko! Og mudder! Okay. Det er totalt Klods Hans. Okay. Men altså, vi har de her tre ting, som alle ungerne sådan ligesom skal præsenteres for og skal se for første gang i deres liv. Tror jeg. Måske. Så synes jeg bare, at det kunne være så meget federe, hvis nu sådan, at vi fik nogen af børnene herop på scenen for at hjælpe os. Jeg ved ikke. Altså, er der nogen frivillige? Var der ikke lige en der? Var der ikke lige en der? Hvem var det nu? Simon! Vi skal lige bruge den. Ja, ved du hvad? Kom du herop, du. Hvor er Christian? Hvor er Christian? Blev der sagt Christian? W? I? Der! Jamen, ved du hvad? Nu har vi tre. Jamen... Kom herop. Så? Yes. Hvis nu, at I lige kommer herhen, så synes jeg, at pigen, hun skal stå i midten, imellem de to drenge. Så skal vi have en dreng her, og en dreng her. Sådan. Så... Hey, goddag. Hvad hedder du? Simon hvad? Jeg hedder Glæde Guldsko. Simon Solskin. Oh. Nå, er det hvad? Hej, jeg hedder Glæde Guldsko. Hvad hedder du? Jeg hedder Marie. Marie hvad? Det ved jeg ikke. Vi bliver nok nødt til at bede om det fulde navn. Marie Klemmensen. Marie Marmelademad, selvfølgelig. Velkommen. Hej. Jeg hedder Glæde Guldsko. Hvad hedder du? Jeg hedder Christian Cykelnarkoman. Christian Køllnarkoman. Nej, hvad var det for en narkoman? Cykelnarkoman. Ah, selvfølgelig. Ah. Det var kryptisk. Det var kryptisk. Okay. Hvad så nu? Jamen altså... Nu vil du jo sikkert synes noget. Ja. Okay. Så tror jeg, vi er tilbage på sporet, fordi nu har vi tre tabre. Det kunne for eksempel være en prinsesse og en soldat og en prins. Og så har vi de tre ting og eventyret. Nu synes jeg, vi er tilbage på sporet, Frede. Så jeg vil godt bede om noget musik igen. Der var en gang... En masse børn, som skulle ud på deres livs eventyr. Derfor drog de ud mod kongeriget Ikast, som lå der. Nej, stop det. Stop det der. Jeg gider ikke eventyr. Det er simpelthen alt for pussenusser og sødt og alt sådan noget. I stedet synes jeg, at vi skal have et tema, der hedder gys og kr-
krimi og sådan noget. Ja, det er godt. Og ved I hvorfor? Meget bedre, meget bedre.